Så de sidder derovre hele nu her. Hvor er det ærgerligt, vi ikke får ham der, altså. Og derovre. Der kommer et hold op bag. Ja. Jeg healer lige. Og der er nede i byen herovre. Shit. Bare lige være... Ja, dem har jeg presset. cirkel nu her. Ja. Lige ham ned. Der er noget til. Så kan vi prøve at... Ja. Nice. Ja, op til højre. Armer næsten broken, ja. Ja, han er super lav. Ja, nu, jeg skal bare bruge små shields, og så kommer jeg. De er løbet, han er løbet. Ja, med dig, jeg er med dig. Han fortsætter rundt om. Pas på dernede fra, pas på med. Jeg bare bevæger lidt på. Jeg har taget nogle shields og sådan lidt af hver. Ja. Shit, jeg har ingen store shields. Jeg har lootet masser til dig. Ja. Ja, bare kom væk, kom. Vi ned bag den her kant eller et eller andet her. Ja. Jeg skal løbe. Fuck det. Ja. Og det er skide godt. Bare bliv ved med at sige det flere gange. Hvad sagde jeg der? Så bare, jeg løber. Så er det flere gange. Løber. Altså, du ved, sådan, så der hersker tvivl om, hvad det er, der... Det gør ikke noget, det bliver sagt flere gange i sådan en stressende manner. Fuck. De kommer rundt om. Ja, jeg tror, jeg prøver lige at sidde her. Jeg rykker mig lige længere tilbage. Armor broken. Hun er sygt lav. Hun er deroppe. Knocket. Var det godt, Nikolaj. Hold rammer. Helt ånden, mand. Sygt. Rød armor der, hvis du skal have den. Ja, jeg har... Fordi så tager jeg den også. Jeg tager så den her. Jesus Christ. Ja, jamen, sidste hold. Jeg har 6 store shields lige nu tilbage stadigvæk. Ja, okay. Det er hurtigt, og så rykker vi. Cirkel. Og jeg bliver bare nødt til at løbe. Ja, for satan, mand. Så kommer den der. Nej, det tag den ikke. Nej! Jeg skulle lige prøve.